Eksponentielle funktioner anvendes til at beskrive eksponentielle udviklinger, f.eks. rente, tilskrivning af en formue eller gæld til en fast rente. Forskriften for en eksponentiel funktion er y eller fx er lige med b gange a i x. B er skæringspunktet på y-aksen. A er fremskrivningsfaktoren. Der findes to forskellige former for eksponentielle funktioner. En aftagende og en voksende. Ved en eksponentiel funktion forstås det, at a altid er over 1, og b er altid over 0. Altså b er større end 0, og a er større end 1. Ved en aftagende funktion, eller eksponentiel funktion, forstås det, at a er større end 0, men mindre end 1, og b er større end 0, men mindre end 1. Der er to specielle eksponentielle funktioner, og det er 10x og ex. 10x er specielt, fordi det er et 10-talssystemet, og ex bliver også kaldt den naturlige eksponentielle funktion. Og e, det er ligesom pi et irrationelt tal, som har uendelig mange decimaler. Ja, jeg vil så gerne vise bevis for a, og vi har vores to punkter her, x1 og y1 og x2 og y2. Dem sætter vi så ind i vores eksponentielle forskrift, som vi har her, og det kommer så til at se sådan her ud. Så sætter vi de her to sider sammen og dividerer dem. Det kommer så til at se sådan her ud. Og så dividerer vi på hver side. Da vi så skal dividere, så kan vi fjerne b. Og så har vi så y2 divideret med y1 og a i x2'ene og a i x fast tilbage. Ja, og nu da vi så har fjernet b, så har vi y2 divideret med y1 på venstre side og a i x2 divideret med a i x1 på højre side. Nu skal vi så til at bruge potensregneregel 2, som lyder, at man dividerer potenser med samme rod ved at trække nævnerens eksponent fra tælleren og beholder roden. Og det kommer til at se sådan her ud. At vi stadig beholder y2 divideret med y1 og siger a i x2 divideret med a i x1. Ja, og nu skal vi så have a til at stå alene. Og den måde, vi skal gøre det på, det er at sige x2 minus x1 med rod af y2 divideret med y1. Og det kommer til at se sådan her ud. Vi tager x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1 og sætter det lige med a. Og så har vi faktisk formlen for at finde a. For at finde b, der skal vi først have formlen for b, og det gør vi ved at sige a i x divideret på hver side, og det kommer til at se sådan her ud. Vi siger y divideret med a i x er lige med b gange a i x divideret med a i x. Nu kan vi så forkorte a i x væk på højre side, så der kommer til at stå y divideret med a i x er lige med b. Og det er faktisk vores formel for at finde b. En eksponentiel funktion, hvor jeg har udvalgt mig to punkter, 0,5,7 og 1,5,21. De to punkter har jeg valgt at skrive ned herover. Vi har formlen for a og b til at stå herover. Først så skal vi indsætte tallene i formlen. Vi har x2 minus x1, og vores x2 er 1,5, og x1 er 0,5, som jeg skriver ned her. Vi har også y2
7. Vi har sat ind her. Og det har vi regnet ud til 3. Vi har også formlen for b til at stå hernede, hvor vi har y1 over a i x1. Vores y1, det er 7 igen, og vores a har vi regnet ud herover til at være 3. Og vores x1 igen, den er 0,5. Og det udregnet, det giver 4. Så tager vi tallene her og sætter ind i forskriften for en eksponentiel funktion hernede, hvor vi har b gange a i x'en. Og det er så 4 gange 3 i x'ene.